Jeg er lige taget ud til Brian. Og Brian, hvem er Brian? Jamen Brian, han laver... Prøv lige at vise mig en af de der. Du har ikke en, der er færdig? Det har vi lige her. Det er kasser til Egon. Og Egon, det er jo Egon. Hvad er der for det for sådan en idé, Brian? Jamen det var min svigermor, der ønskede sig et i julegave sidste år. Men så på grund af corona, så kunne det ikke nok komme frem med fragten. Oh. Så tænkte jeg, med den kort tid, der er til jul, så må jeg hellere lave et selv. Der lå sådan set tegninger på net af det. Okay. Så der er ikke sådan, det er ikke noget, jeg har opfundet selv, men... Nå. Men ideen, den kom der, ja. Hvem køber sådan noget, Brian? Jamen, mange af dem, der køber dem, de bor i sommerhus ude i Bratten, eller i områder, hvor der er meget træer, skov og sådan noget. Okay. Så her på det sidste er det faktisk sådan meget folk fra hele Nordjylland, men ellers så har det været meget folk fra Bratten og sådan nogle steder. Jo. Andre steder. Ja. Hvad er ideen? Altså, hvor skal de... Altså, nu har jeg godt indrømme, at jeg selv har en. Jeg ved jo godt, hvorhen de skal. Altså det her, det er så, her i kommer de nødder ned i. Ja. Og det er så lemmen. Julenødderen. Hvad består sådan en simpel kasse egentlig af? Jamen i bund og grund er det jo bund og bagsiden, og så to sider. Og så er det jo plexiglas med sådan et klaverhængsel. Og så to små bolde, skruer med bolde i. Og du har... Sådan et af... Nå, så, ja, så kan man lige reje det ud. Hvis man skal gøre rent eller noget. Ja, lige præcis. Ja, for der kommer mange skaller der i, hvis ja, man kommer så. Noget andet nødder i. Og så lige til at hænge op her. De fleste de hænger dem i et træ. Ja, det har jeg også gjort. Ja. Mm-hmm. Det er jo egentlig bare det. Der er ikke så meget i det, men det er noget fint træ, det er bygget i. Du skulle til at sige dyrt træ. Det er dyrt træ også? Jo, det er det. Ja, det koster en 75 kroner plus mange per meter. Ja, per meter, ja. Så det er lidt halvpeber. Og jeg vil også nok lige sige, at du laver det jo ikke altså bare som amatør. Du er jo egentlig tømrer. Ja, det er jeg. Ja. Jeg er uddannet tømrer. Ja, så det gør det jo ikke dårligt. Jeg synes faktisk, det er pænt. Ja, altså, jeg vil nok indrømme, at når man laver så mange, som jeg gør, så der går noget tid med det. Man kunne måske godt fifle lidt mere for det, men det skal også være rimeligt, så det kommer med igen. Jo. Ja. Når sådan en kasse er færdig, Brian, hvad koster den så, hvis man skal købe sådan en? Og kan man bare bestille en ved dig? Ja, man kan sagtens bestille dem. De koster 160 kroner stykke, og så to for 300. Det er alt for billigt. Ja, det er det faktisk. Og hvad så samlingen af dem? Altså, det bliver lavet ordentligt, ikke? Altså, det er... Jo, de er undersinket, og så skruet her på bagsiden. Ja. Og lige stand i bunden her. Har de fået lim, eller...? Ja, de får sådan en omgang vinterlim her. Okay. Hvis man kan finde det i rode herude. Men ja, det er ikke noget, der bare sådan falder fra hinanden igen. Nej. Og så bliver de slebet med Excel-sliberen herovre og får en ordentlig tur inden og efter. Så... Er det ikke bare det, vi andre vi kalder for en rystepusser? Nej, der er forskel. Excenterslip er den, der kører rundt, og en rystebusse, den ryster. Ah, okay. Ja. Jamen, Brian, jeg vil sige mange tak for besøget her. Det var sgu hyggeligt. Det var det da. Og skriv til Brian, hvis du skal have sådan en Egon-kasse her. Jeg gør endelig det. Nu er det snart jul. Ja. Så skal der pebernødder i. Ja.